Peter, varmt välkommen till Djurgården. Tusind tack. Varför har du valt att flytta hit och skriva på ett kontrakt med Djurgården? Jamen det har jeg valgt, fordi at Djurgården er en kæmpe klub i ikke blot svensk fodbold, men også i Skandinavien, og den hører hjemme i Stockholm, og fankulturen er jo noget, som Sverige især er kendt for, og mange ting, som er vældig attraktive for mig i mit næste step i karrieren, så det har været et nemt valg for mig. Hur reagerede du, når du fik høre om Djurgårdens interesse? Nej, jeg blev meget glad. Det skal jeg ikke lyve omkring, og jeg tror også meget hurtigt, at jeg kunne mærke i min krop, at det var all in på den. Så det er jo altid svært i sådan nogle der situationer ikke at blive revet for meget med for hurtigt, fordi mange ting kan gå galt, eller det kan være, at det ikke lykkes alligevel, men det gjorde det heldigvis, og jeg har været ønsket det hele vejen. Bosse Andersson, hur sålde han ind Djurgården til dig? Jamen, med de ting, som jeg sagde før, men som ting, jeg allerede også vidste, altså det er en stor klub, Djurgården, som skal høre med i toppen af svensk fodbold. Og det er jo noget, jeg ønsker at have til gode at prøve nu i min karriere. Så det er jo det i sig selv var meget tiltalende, og noget, som jeg håber at få lov til at opleve med Djurgården, og spille med i toppen, og forhåbentlig også vinde noget. Har du tittat mycket på Djurgården sen tidigare? Jeg har ikke set kampene, for jeg vil heller ikke jinx det for meget, men jeg har selvfølgelig holdt øje lidt med resultater og set, hvordan det er gået. Det har jeg. Känner du til nogle af spillerne? Ikke personligt. Selvfølgelig så kender jeg enkelte spillere, men jeg glæder mig bare helt vildt til at lære alle mine nye holdkammerater at kende. Men du har faktisk spelat med en gammal Djurgårdsspelare, en dansk som var väldigt populär, också ytterback, Peter Nyman Mikkelsen. Det er korrekt, ja. Han var i, hvad kan man sige, i slutningen af hans karriere, da jeg var så heldig at få lov at spille med ham i AC Horsens i Danmark. Og hvis jeg kan nærme mig noget af hans niveau og den gode person han var, så er jeg godt på vej. Om du skal beskrive dig då som fodboldspelare, vilka är dina styrkor och vad behöver du förbättra? Jeg vil sige, at jeg er meget alsidig fodboldspiller. Jeg kan spille mange positioner og nok kendt for at arbejde hårdt. Så er jeg en spiller, som føler, at jeg har et godt overblik på banen, og så ønsker jeg mig at udvikle mig på mange parametre. Jeg har jo fået lov at spille lidt wingback de sidste 2 årene, og har haft nogle gode præstationer der, men også mærker, at der er mange ting, jeg kan lære, så lære lidt af det hele, og forbedre mig lidt på alt. Er det wingback, du helst vil spille i Djurgården? Ikke nødvendigvis. Jeg føler mig godt til rette på en wingback, men har også spillet centralt i banen i store dele af min karriere, også her igen seneste kampe, jeg spillede for min gamle klub, så jeg har ikke så store præferencer på lige netop, hvor jeg skal spille, men en wingback eller centralt i banen. Jeg har hørt også af de som har scoutat dig, at de säger at du er väldigt orädd som spelare. Ja. At du er väldigt tuff. Ja. Jamen, altså, jeg ser mig selv som en aggressiv spiller. Fair, men aggressiv spiller. Sådan kan jeg godt lide at spille spillet, og jeg føler, at det kommer godt til rette både inden centralt i banen og ude på wingbacken. Og hvem er du som person da utanfor fodboldsplanen? Det er et vanskeligt spørgsmål. Jeg er en meget stille og rolig fyr, sød og venlig, og jeg bruger bare min tid med mine kammerater og min familie, og nu har jeg i hvert fald en masse tid på hånden til at få lov at opleve og blive kendt med Stockholm. Ja, precis. Hur ska det bli att flytta till Stockholm, och hur mycket koll har du sedan tidigare? Jamen, det skal blive kæmpetjekt. Altså, jeg er jo selv fra, som sagt, syd for København, og har været vant til storbyen.
Og det har jeg ikke boet i Storby de seneste par år i karrieren, så at få lov at flytte til Stockholm, jo, som man meget i Skandinavien i hvert fald holder op imod København også, det glæder mig meget til, og glæder mig til at blive kendt med en ny by. Nu ska du hem till Danmark och fixa lite grejer och så kommer du tillbaka nästa vecka. Är det på onsdag du ska träna för första gången? Det bliver onsdag, jeg skal træne for første gang, ja. Och du har fått tröja också. Vad har du fått för nummer? Jeg har fået nummer 17. Är det något önskemål du hade? Ikke bestemt, men altså nu har jeg jo spillet meget i nummer 7 tidligere, og den skal jeg selvfølgelig ikke ind og tage med det samme, så nummer 17 var jeg glad for. Tackar så mycket. Tak for det.